Hey YouTube, det er The Monster Gamer her. En ny kanal og lidt en gameplay, live commentary. Hej i dag. Får vi se hvor godt det går. PW. Det er rimelig længe siden jeg spillede her. Hvad der er pisse dårligt. Det får vi se. Ej lort. Flyt dig nu. Dø. Jeg hader når man ikke kan se ens navn. Mit aim det er sikkert pisse lort. Læk. Ej, jeg lort det her. Lige render bogen, har man med pistol. Ja, bare på light machine gun og sådan noget imod. Ej, for helvede nej, man. Hvad fanden laver han? Så går han op og skyder, og så stikker han bare af. Ja, det er 5-0. Kraft en lortescore. Ja, fedt, så bliver man lige dræbt af hunterkiller. Super. Dolch stræber den ikke engang nogen. Bare tage min bouncing baby. Prøv at se. Ej, jeg fik kill. Så jeg vidste bare, jeg døde. Vi er bare owned. Okay, prøv Scorpion EU. Ja, den der missil her. Lort. Jeg fucking ikke have den der. Det er min. Nu starter det her nede i den anden ende. Ej, jeg prøver lige lidt med shotgun. Jeg er lige stille i prestige med shotgun. Derfor jeg ikke har nogen attachment til den. Headshot. $150 kills med lightweight. Fuck det lagger. Jeg tror jeg skal ind og sætte mine indstillinger op når jeg optager. Så vil Lone Barrel. Man må jo tage hvad man kan få. Så. Det var sgu da one shot.
Fail. Ja. Hey. Ja, vi regner med at dør lige om lidt. Han de burde skulle spawn heroppe, når mit teammate stjerner den anden. Og de render rundt derovre. Det er triple kill. Nej! Jeg har fået blood first. Ej, det går sgu da godt lige nu. Shotgun, det skal da gå godt i hijack. Ej, fail, man. Det kan bare se, hvor dårlig jeg er. Så kommer han lige ind og spiller med nakke. Ej, lort. Men det er jo også live kommentar, og det er jo også den første. Lol, headshot. Kom så. Jump shot, eller sådan noget. Ja, jeg har også lige fået gulet med ballista knife. Så. Der står I derovre. Prøv at nakke med pistol. Hør nu, jeg dør. Ja. I kan lige få lov til at se killcam'er. Og tak fordi vi ser med. Vi ses bare senere. Hej.